Velkommen til Bosnien! Oplysninger. De har et areal på 51,129 kvadratkilometer. Lidt større end Danmark. Har en befolkning på 4,6 millioner. Etnisk sammensætning består af 48% bosniakker, 37% serbere og 14% kroater. Bosnien var i oldtiden en del af Illyrien. Området blev delt mellem provinserne Dalmatia og Pannonia. Navnet Bosnien er afledt af floden Bosna og optræder første gang i 900-tallet. I 300-400-tallet blev det invaderet af gogere og kort efter 600-tallet af slaverer, personer som taler det slaviske sprog. I tiden efter den tyrkiske erobring gik en stor del af den bosniske befolkning over til islam. I 1878 blev Bosnien og Herzegovina underlagt Østrigsk og Ungarn. Selvom landet stadig formelt var en del af det osmanniske rige, men aftalen gav Østrig-Ungarn ret til at besætte og forandre området. Krigen i Bosnien. De første angreb fra serbiske styrker fandt sted i starten af april, hvor den serbiske paramilitære enhed Arkans Tiger under ledelsen Sajko angreb byen Bijeljina i det nordøstlige Bosnien. Den 5. april 1992 demonstrerede mellem 50.000 og 100.000 i Bosniens hovedstad Sarajevo mod udviklingen i Bosnien. Alle nationaliteter i byen var repræsenteret i demonstrationerne for fred. Det stoppede dog ikke de serbiske styrker, der beskød menneskemængden og dræbte en ung studerende. Dette angreb blev reelt startskud til krigen, og den 6. april var den serbiske belejring af Sarajevo en realitet. I dagene efter indtog serbiske styrker de muslimske byer Zvornik, Visegrad og Foča. I midten af april var hele Bosnien i krig. Vi har så valgt at lave en folder om, hvad man kan lave som turist i Bosnien. Hey, hvad spændende, må jeg høre! Og vi har så nogle seværdigheder i Bosnien. Der er for eksempel en meget gammel by, der skal være rigtig spændende og rigtig hyggelig, og der er en masse lokal mad. Og den ligger i Sarajevo. Vi har også en anden seværdighed, som er en krigstunnel, som faktisk siges at være stedet, hvor 1. verdenskrig startede. Der er selvfølgelig også nogle informationer om Bosnien, sådan noget som, at der er rygeforbud i alle områder, og hvad det koster dernede, og at det faktisk er billigere dernede, end det er i Danmark, hvis man er turist. Vi har også lavet sådan, at der står nogle indbyggertal og noget areal, og hvad det offentlige sprog er i Bosnien. Men det kan I alle sammen komme og læse om. Frygteligt! Vi skal sige det nu. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Stop! Efter erobringen af... Nej, nu kommer det fandme igen! Jeg kan ikke høre. Hvorfor skal jeg? Ciao! Ciao!